højt fra træets grønne top stråler juleglansen. Peter Fabers højt fra træets grønne top er for julen, hvad Emma Gad er for takt og tone. Julesangen beskriver nemlig lige præcis, hvordan man skal fejre julen. I den rosin først skal træet vises, siden skal det spises. Men rent faktisk så går traditionen med at placere et grantræ med lys og pynt midt i stuen en del år forud for sangen fra 1848. Der sker noget epokegørende i København den 24. december 1811. Der tændes Københavns første juletræ hos Martin Lehmann. Og her i 1811, der starter egentlig den moderne danske jul, juletræsjulen. Når du strammer garnet, kvæler du jo barnet. Lehmann var præstesøn fra Holsten, så han pyntede selvfølgelig sit træ med de holstenske farver hvid, rød og blå. I Tyskland har varianter af et pyntetræ eller tårn til ære for Jesu fødsel været kendt siden 1500-tallet. Men først i midten af 1800-tallet slog traditionen for alvor igennem blandt det bedre borgerskab i Danmark. Og hvordan så sådan et træ så egentlig ud i 1848? Det er jo et klassisk juletræ. Jeg lige vil sige, at du kunne jo se det nogle steder i Danmark 2015. Det første, jeg synes, man skal lægge mærke til, det er, at nu begynder de nationale kulører virkelig at komme på træet. Det er røde-hvide farver, det er. Dernæst skal man lægge mærke til, at en del af pynten faktisk stadigvæk er spiselig. Vi kender det jo godt. Først skal træet vise, siden skal det spises. Man skal også lægge mærke til, at gaverne hænger eller ligger på træet uindpakket. Så kan man sige, at der er noget sjovt ved det. Ja, fordi når man går rundt omkring træet, så kan man jo spekulere på, om det er mig, der får trummen, eller skal jeg have fanen, eller hvem skal have sablen. Men vi må jo ikke glemme, at julen også er en kristen højtid. Og derfor har du Betlehemstjernen i toppen af træet, men du har også den lange stige herover, en såkaldt Jakobstige, hvor patriarken Jakob ligger på en mark og drømmer og ser en stige, der forbinder jord og himle, og englene går op og ned af stigen. Så det er et af de få religiøse symboler, der er på træet. Andesteg var for de fattige her i midten af det 19. århundrede. I det bedre borgerskab fik man altid gåsesteg juleaften. Og gåsen blev så mænd stegt hos bageren. Fordi man kunne ikke selv i ovnene i køkkenet stege gåsen. Der skal man tænke på, at det man havde i 1848, som vi er her, det var et åbent ildsted. Det var ikke et støbejernsovn, som vi kender det. Og først da man får støbejernsovnene, omkring 1860-1870, der begynder husmoren at kan lave alle de her dejlige julesmågager, vi kender. Så en jul i midten af 1800-tallet med en vaniljekrans ville være utænkelig. Altså ingen vaniljekranse, men til gengæld masser af pebernødder og andre søde sager, som kun var fremme i julen. Og så var der den der mærkværdige dans om træet. Man har spekuleret længe på, hvad skal det gøre godt for? Og der har man så tænkt på, det kunne være en god lejlighed for børn til lige at slappe af og tage det roligt, gå hele vejen rundt omkring træet af skille gange, kigge på alle gaverne og få tiden til at gå på en god måde. Ja, det er vist ikke alle forældre i dag, der genkender netop den tradition som specielt beroligende på børnene. Julens gaver har altid udøvet en urolig tiltrækningskraft på de mindste. Også her i julehjemmet fra 1919. Det børnene ønsker sig i begyndelsen af 1900-tallet, er jo ligesom det, man ønsker sig i dag. Det nyeste og det hotteste overhovedet, du kan forestille dig. Og pigen i huset har jo sikkert ønsket sig et nyt støbejernskomfur. Så det har hun fået. Og drengen er måske lidt mere, som drenge engang er. Han har sikkert inspireret af de skrækindjagende historier fra 1. verdenskrig, ønsket sig en ubåd, og det har han fået. Det, der præger julen, er den stadig stigende velstand. Du kan se det her på træet, der er elektriske lyskæder på træet. Det var et særsyn i 1919. Så skal du også lægge mærke til, at det her festligt pyntede træ egentlig slår meget på det nationalromantiske. Der er Dannebrogsflag på træet. Vi skal til at have en afstemning i Sønderjylland om tilhørsforhold til Danmark.
Så Dannebrogsflaget danner mode på træerne. Og dog, ikke alle var ligeglade for den hvide farve i det røde. Altså mange socialistiske hjem pyntede jo ikke med Dannebrogsflag. De pyntede med ens farve røde socialistiske flag. Og man ved også, at de arbejdede hjem, kunne man også godt læse juleevangeliet højt for de små børn. Og hvorfor skulle man ikke det? Jesus var jo immer væk søn af en arbejder. Lysene er det vigtigste, og det er det, børnene mest af alt ser efter. Meningen med julefest må være at tale til børnenes følelser på en sådan måde, at de forstår julens virkelige idé. Dermed også bliver modtagelige og venligt indstillet over for socialismens tanker. Og så er spørgsmålet vel blot, om socialisten Christian Christiansens juleønske fra 1932 i dag har større chancer mod Peter Fabers eviggyldige konstatering fra 1848. Julen var længe, koster mange.